I uge 5 har udskolingen eleverne fra 7. til 9. klasse arbejdet med projekt DUE. I den forbindelse var en gruppe elever på virksomhedsbesøg på Mols-linjen. Eleverne fik en uforglemmelig dag med rigtig meget input, som de skulle arbejde videre med, når de kom hjem. Man kan jo ikke, hvis man kigger ud her, så kan man ikke se noget skib. Det skulle være derude et sted. Men det er det ikke rigtigt. Kan I se det der, ikke også? Kan I se det? Jo, kan I se det der klart lidt lyst derude? Lige bagved, ikke også? Der ligger det. Kan vi se silhuetten af skibet derude? Det skal faktisk ind her. Og så ham der lodsen, han tror, han skal have lov til at komme ind først. Men den går ikke, fordi vi skal afsted jo. Så. Vi stod længe på broen, og kaptajnen viste os kameraer, som hjalp færgen med at styre. Så kigger jeg igen, nu holder den op med at sejle sidelæns, så sejler jeg fremad. Jeg kigger på mine kameraer, om jeg sejler det rigtige sted hen. Vi blev taget rigtig godt imod og fik en meget grundig gennemgang af skibet, hvor vi fik indblik i de forskellige funktioner, der er på Mols-linjens færger. Der er ikke nogen, der var endnu, fordi de har opgået. Skibsassistent Elias viste os redningsudstyret og viste os, hvordan det virker. Her ser vi en sliske. Kaptajnen viser os på motorrummet. Færgen har 4 motorer. Anton fik lov at starte motor, da vi skulle sejle til Aarhus igen. Vi fik lov til at prøve mange ting på færgen. David fik lov til at trykke på hornet, og hornet advarer andre skibe i dårligt vejr. På sejladsen tilbage fra Odden begyndte eleverne at bearbejde de data, de havde modtaget fra besætningsmedlemmerne. Midt på eftermiddagen kørte vi tilbage til Knebel. Mette af en dag fuld af oplevelser.